den skal der. Jeg tror, der er koko, så sagde jeg, wow. Hvad skal de have ham tilbage igen? Fordi det går hen imod hende. Ja. Hvor holder Charlotte? Så den går hen til hende. Ja, men det er bare lige med mig. Går den anden vej. Ida, kan du æde den? Ja. Hey. No. Og Gordon. Det er en gående hund. Sød hund, der kan gå og love med halen. Og stå på bagbenene og gø. Se der.